nyt, udfordrende og spændende. Fællesskab, engagement og sport. Hvis jeg skal beskrive DGI Ligaen med tre ord, så skulle det være dedikation, samarbejde og fællesskab. Så frem med arbejde. At være med i DGI Ligaen, det giver mig lyst til at blive bedre, fordi jeg ved, at jeg skal imod nogle rigtig gode hold. Ja. Det sjoveste, det er at komme ud til turneringerne, hvor man selv er til stede. Fordi der får man lov til at møde alle de andre hold personligt og sidde og spille face to face over for dem. Er I klar, drenge? Ja. Grunden til, at det kan være en god idé som gamer at tilslutte sig sådan en forening her, det er blandt andet fællesskabet. Du får nogle andre venner, du får et hold, du faktisk skal dyrke det her og spille med. Og ja, så bliver du generelt en bedre spiller. Det er selvfølgelig vigtigt, at du er god til spillet, men du kan også være med bare for sjov. Pas på godt. Du er alene, en anden er bare sig. Det fedeste ved at være et hold er, at du spiller sammen med andre, som også har den samme passion for spillet, som du har. Mit råd til andre unge, som har siddet i samme situation som mig, der sad hjemme på værelset og spillede alene og søgte på Facebook-sider. Find en e-sportforening i nærheden. DGI har lavet en side, hvor du kan finde dem, der i nærheden af dig, og så kom med i DGI Ligaen. 1, 2, 3, DGU!